som I kan se, så har vi fået strammet kæderne og fået rettet lidt på brættet. Altså, hvis I nu prøver at kigge her. Det var ikke helt standsfrit. Ja, så vi har hørt lidt om, at vi har lige fået en til at reparere det. Så nu er det snart klart i Joachims dans. Ja, så det klarer vi ved siden af det store gule hus. Bare kom og se Joachims dans. Ja, sådan går det jo. Joachim, hvordan har du sige til første afsnit? Det skal I hvert fald ikke gøre hjemme. Hørte I det? Og det må I hellere høre. Don't do it. Hej, okay. Nu har vi en ny frisk Joachim. Ikke også? Så vi må prøve. Se, I kan blive rettet. Der er blevet rettet nogle små fejl. Så ja. Nu har jeg lige givet ham hånden. Så nu er vi klar. Sikke en fuldtræffer! Nej, du skal cykle med op. Kom. Sådan der. Og så kommer han op og ned. Så kan jeg flyve sådan der. Jeg er bange for Det må I lige forstå. Og det er derfor, vi siger... Lad være med at gøre det derhjemme. Ja. Godt motto. Woo! Og husk nu, jeg er den lækreste. For jeres skyld tager jeg det en gang til. Hørte I det? En gang til. Sikke en mand. Han arbejder der. Og så må vi jo se. Vi kan lige se huset, gravmaskinen, det hele. Ja. Der bliver bygget en crossbane der. Og så har vi et flyvehop. Vi er selv startet. Hurtigt! Hurtigt! Nu må vi altså snart til at sige farvel. For vi tager en tur til Femøren i Vejle. Ses i part 3.